Nå, så prøver vi os med det her videoformat. Jeg håber, lyden den går godt nok igennem. Jeg har fundet mit eksamenssæt, og så vælger jeg så at regne ind i det her. Der bruger jeg naturligvis, hvad I plejer at bruge. Jeg starter lige med at notere her, hvad der vi arbejder i. Der. Et værkstedsbord har målene som vist på tegningen. Vi får nogle oplysninger, dem vil jeg notere mig med det samme. Jeg kalder det her for bredden, og jeg kalder det her for længden. Så jeg siger, at jeg har en bredde, og jeg kan se, at jeg har 2 bredder, så jeg kalder den her for bredde 1. Og den fortæller jeg så er 70 cm. Og jeg har en bredde 2, som er 40 cm. Så har jeg en længde her, og jeg har en længde hernede, så jeg laver også en længde 1 og en længde 2. Og den lange side er 240 der. Yes. Godt. Jeg vil starte med at regne den ene firkant her, eller den rektangel vi har her. Og kalde den for areal 1. Der tager jeg naturligvis længde 1 og ganger med min bredde 1. Og det giver så 1,4 kvadratmeter. Nu skal vi huske, at vi regner det i kvadratcentimeter, så vi skal også have svaret i kvadratcentimeter, så ligger vi sådan der. Den hedder 14.000 kvadratcentimeter. Men det er ikke kun det stykke her. Så har jeg et stykke herovre ved siden af. Og det skal jeg så finde ud af, hvordan jeg vil anskue. Jeg kan vælge at anskue den sådan her. Og så kan jeg regne de 2 trekanter. Og jeg kan regne bordpladen, fordi jeg ved, at den her side herover er 40 cm. Og jeg ved, at hele den her side, den er 70 cm. Så den kan jeg jo egentlig godt dividere ud på 2, og så sige forskellen på de 40 og 70, det er 30. Så må hver de her trekanter jo være 15 cm på den her side. Og jeg kender jo også, den her side, den må være 40. For forskellen på de 2,40 meter og 2 meter her, fortæller mig, at længden herhen er 40. Så jeg ved, at jeg har 40 gange 40, og jeg har heroppe 15. Så jeg kunne godt begynde at lave en masse trekantberegning. Jeg kunne også gøre sådan her. Nu skal jeg lige se, om jeg kan finde ud af at gøre det her rigtigt. Sådan her. Og så sætte den her ned. Så har jeg sådan set bare en stor rektangel nu. Jeg ved, der er 40 her. Jeg ved, der er 15 her. Jeg ved, der er 40 her. Så 40 plus 15 i bredden, det er 55 gange 40 herhen af. Så det er også en måde at gå frem. Men når man vælger at beregne trekanter og finde arealet af dem, og så derefter lægge det her kvadrat til, eller man gør det på den her måde, det er jo op til temperament, det er hvad man selv synes. Men jeg tror, jeg kører den nemme metode her, siger jamen, jeg påstår, at det her, det vil svare til den her, som er 40 plus 15 gange 40. Så jeg siger længde en vippeplade er lige med 40 cm
bredden på min vippeplade er lige med 55 cm. Der kan vi godt notere os, at det er 40 plus 15. Sådan der. Og så kan jeg så sige, at areal 2 jamen det må så være længden gange bredden. Så det er længde vippeplade gange bredde på vippepladen. Og det vil godt have give i kvadratcentimeter. Sådan der. Så nu har jeg de to arealer, og der bliver spurgt til, hvad er arealet, så det er det samlede areal, der bliver spurgt til. Jamen, arealet af bordet er jo lige med areal 1 plus areal 2 der. Og sådan der. Og jeg noterer, at det her det er mit facit. Hvor lang er diagonalen på bordpladen fra kant til kant? Og der står her bordplade plus vippeplade. Så når vi siger bordpladen, så er det altså det her stykke, vi taler om. Og kun det stykke her. Jamen, der har vi jo en firkant med en streg fra det ene hjørne til det modsatte hjørne diagonalt. Og den stregs længde skal vi så prøve at beregne. Og der håber jeg, at I alle sammen kan se en figur, der fremgår det. Og så er der noget med den gamle græker, der har sagt noget klogt, vi kan bruge til det. Jeg laver en skitse til den her. Så kan vi se, at vi har en diagonal her. Og den kloge græker taler om, det er jo naturligvis Pythagoras. Han påstår jo den med, at vi skal finde C. Så har vi et eller andet, der hedder A i anden plus B i anden, som giver C i anden, og for at ophæve den anden, så sætter de en kvadratrod. Yes. Så det må ligesom være det, vi kan gå ud fra her. Så hvis jeg nu påstår, at så jeg lige trykker på de forkerte knapper her. Vi kan påstå, at A, det er den, der svarer til vores bredde 1 her. Der. Vores B. Og så den, der svarer til vores længde 1. Men vi prøver at tage den på lommeregneren. Og jeg får 211,9 cm. Og det noterer jeg, at det er mit facit.
Bordet er 2,2 cm tykt, og træet har en massefylde på 0,71 gram per kubikcentimeter. Hvad er rumfanget fra bordet? Rumfanget, det er jo, hvor meget det fylder. Det er det, vi også kalder volumen. Og hvor tyk den er, det vil jeg så vælge at kalde højden. Så jeg fortæller lige, at jeg har fået en højde at vide her, som siger 2,2 cm. Så kan jeg også notere mig, at jeg har fået at vide, hvor meget 1 kubikcentimeter egentlig vejer. Og det er også det, vi kalder densiteten. Og densiteten, det er angivet med sådan en græsk bogstav, der hedder rho, RHO. Og den ser lidt sjov ud. Den ser, nu skal vi se, om jeg kan finde den her. Den ser sådan der ud. Så rho er lige med 0,71. Og det er gram. Og det er per kubikcentimeter. Sådan der. Great. Og der bliver spurgt her, hvad er rumfanget for bordet? Godt. Det er det, jeg så vil at kalde volumen, for det er, hvor meget det fylder. Og arealet, det var jo længde gange bredde. Og den har vi regnet. Og hvis vi så skal have volumen med os, så skal vi jo have højden med på bordpladen. Så nu håber jeg, I selv kan se fremgangsmetoden til den. Nu kan vi jo vælge at sige, at vi har allerede regnet arealet. Så i stedet for at sige længde gange bredde, så kan vi bare sige arealet, som vi har regnet heroppe, så kalder vi areal bord. Og så ganger jeg højden på. Sådan der. Og det vil jeg godt have angivet i kubikcentimeter. Sådan der. Og så er det sådan set mit facit på det spørgsmål. Hvad er bordets vægt i kilo? Ja, nu skal vi så holde tungen lidt lige i munden. Vi skal i hvert fald huske at lave en omregning, fordi det vi har fået at vide her, det er jo hvor meget bordet vejer per kubikcentimeter, men i gram. Og de udbeder sig specifikt her om at få facit at vide i kilo. Så det skal vi huske at tage højde for. Så nu kan vi vælge to ting. Vi kan vælge at sige, inden jeg regner, så vil jeg regne den her om til kilo. Hvad vejer 1 kubikcentimeter angivet i kilo? Eller jeg kan vente med at lave den omregning til at få et facit. Det her, det vil blive 0,000 og sådan noget. Så jeg tror, jeg vil vente med at regne om, til jeg har et facit. Men når jeg nu anskuer min volumen her, så er det jo faktisk det samme som at sige, at den her, den har 35.640 af de her små kubikcentimeter i sig. Det er det, den består af. Og hver af dem vejer så 0,71 gram. Så for at finde vægten, så skal jeg jo gange de her to med hinanden. Vægten, det kalder vi for massen, så jeg skriver her, at massen på bordet, den består af volumen ganget med den rho, jeg har fået angivet med densiteten.
Og den får vi så ud i gram. Og så skal vi sådan set bare tænke baglæns nu og sige, jamen, hvor mange gram er det nu, der går til et kilo? Kilo betyder faktisk 1000. Og vi kalder jo også et kilo for et kilogram, altså 1000 gram. Så der går 1000 gram til et kilo. Så vi kan jo tage og sige 25.304,4 divideret med 1000. Og nogle af jer måske ser allerede, det er et spørgsmål om at flytte kommaet 3 felter. Det giver 25,3 som forkortet. Det er ikke fordi det vil svare til, at vi bare sætter et komma her. Vi rykker det 3 felter op. 1, 2, 3 pladser der. Så det her, det vil være vores svar i kilo. 25,3. Så det er måden at finde det på. Og det her, det vil så være vores facit. I den næste opgave får vi at vide, værkstedets vippeport vil du gerne kende højden på. Du måler en vinkel på 35 grader fra et fast punkt 7 meter fra porten. Hvor høj er porten? Jeg har lavet en skitse her, hvor vi kan antage, at jeg står i punktet A, og vinklen her er 35 grader op til toppen af porten, og mellem mig og porten i en lige linje er der 7 meter, så det bliver så til siden B. Og så kan jeg jo lave den antagelse, at døren den går altså 90 grader op fra gulvet, så får jeg faktisk også vinklen C at vide. Så det har noteret mig her, vinklen C er 90 grader, siden B, afstanden mellem mig og døren, det er 7 meter, og vinklen i det punkt, jeg står i op til toppen af døren, altså vinklen A, er 35 grader. Og jeg har fundet det her ark frem, og så synes jeg, I skal prøve at se, hvad for en formel vi kan bruge til så at finde højden på døren, eller på vippeporten, og det må så blive siden A. Når jeg kigger herover og siger, at jeg vil lede efter siden A, og jeg kigger ned, så kan jeg jo se, hvad har jeg oplysninger? Jamen, jeg har i hvert fald vinklen A på de 35 grader, og jeg har også B, som er længden mellem mig og døren. Så jeg tror, vi går med den her. Og det vil sige, at A, siden A, den skal have en længde, der kommer frem, når jeg tager tangens til vinkel A, og ganger det med siden B. Så I taster den på lommeregneren. Tangens til vinkel 35, og så gange 7 meter. Og jeg får, at døren den er 4,9 meter. Og det er jo sådan set svaret på det spørgsmål, så det må være mit facit. 2,1. En cylinder har et rumfang på 3.500 kubikcentimeter. Diameteren på cylinderen er 20 cm. Hvor høj er cylinderen? Jeg har noteret mig de oplysninger, jeg har fået. Diameteren er 20 cm, og det har jeg så lige også valgt at omkonvertere til at lige finde min radius med det samme. Radiusen er min diameter divideret i 2. Vi får rumfanget at vide på den. Den kan vi også notere os. Volumen er altså lige med 3500 kubikcentimeter. Det er det, de skriver til os. Godt. Vi har jo før lavet opgaver, hvor vi har fundet volumen. Og nu skal vi så prøve at gå den anden vej og sige, jamen nu får vi volumen at vide, hvordan kan vi så gå baglæns?
Jamen når vi går frem og skal finde volumen, så er det noget med, at vi finder vores areal, og ser hvor mange gange vi egentlig kan placere det ned igennem, ved at gange det med højden. Så hvis vi nu kan måske finde vores areal, og vi kender vores totale volumen, men vi kender ikke den højde her, det er jo den vi skal finde, så må vi jo næsten kunne undersøge, hvor mange gange kan vi få det her areal til at være i det her volumen. Så må vi kunne stille det spørgsmål og sige, det her areal, hvor mange gange kan det være ned igennem i det volumen her. Så det må jo være noget med, at vi skal dividere. Men lad os prøve at starte med at finde arealet i hvert fald. Og det er jo noget med piger i anden. Er det ikke sådan der? Så hvis jeg tager det her græske bogstav for P og siger piger i anden. Og spørger, hvad er det? Det giver 314 kvadratcentimeter. Og så er det så, jeg kan spørge mig selv om, det vil sige, at den flade her, den må være 314 kvadratcentimeter. Hvis jeg skal finde højden, og jeg kender min volumen, så vil jeg altså undersøge, hvor mange gange kan jeg få den højde til at være i. Så prøv at se, om I kan regne det. Det er et eller andet med, at vi skal se, hvor mange gange vi kan putte det her areal ind i den volumen, vi har. Og hvis vi spørger, jeg har en volumen, og jeg dividerer den med det areal, jeg får angivet, så får jeg en højde på 11,14 cm. Og det må så være mit facit. Opgave 3. Du skal vælge mellem 2 tilbud. Yes. Nå, det er jo nok noget med et koordinatsystem, det her. Og vi kan prøve at lave en funktion på henholdsvis tilbud 1 og tilbud 2. Ja, vi kan egentlig bare kalde den tilbud 1. Sådan der. Og så siger vi, at tilbud 1 hedder Y er lige med. Og det er jo den, der siger fast pris inklusiv alt 3500. Så det er en, der har vurderet opgaven og sagt, det skal jeg have 3500 for. Og så er det uanset hvad. Så hvis vi skal tegne det ind i et koordinatsystem, hvor vi kan forestille os, at vi har prisen opad i det, vi kalder y-aksen, og hen ad x-aksen, der har vi så kroner og øre. Jamen, der stod rolle opad, der har vi kroner og øre, og hen ad x-aksen, der har vi jo timer. Hvis vi forestiller os det, jamen så vil den her jo ligge på 3500 hele tiden, så det var en linje, der ligger på 3500 fra time 0 til time whatever. Så det vil sige, alt hvad der hedder noget med et x efter, det har vi snakket om, det er det der er stigningen eller faldet i kurven. Og hvis ikke der er nogen stigning, der ikke er noget fald, men det er en lige streg, så må x være 0. Så jeg kan jo i princippet skrive 0x. Og så har vi jo så et skæringspunkt på y-aksen, som er det skæringspunkt, der så bliver ved med at holde samme værdi hele vejen. Og den hedder 3500. Så vores funktion må hedde 0x plus 3500.
Så prøver vi at lave en for tilbud 2. Tilbud 2 siger, at det koster 1.500 kroner per time, og at det koster 400 kroner ved kørsel. Så det vil sige, uanset hvor mange timer vi bruger, så de første 400 kroner skal vi have bare for at køre. Så det må være vores skæringspunkt på y-aksen. Og så derefter, så for hver time, så stiger prisen med 1.500 kroner. Der bliver lagt 1.500 kroner på hver enkelt time. Så det må være det, der udgør stigningen i vores funktion. Og stigningen, den må jo så hedde 1.500x plus vores startpris på 400 kroner. Så det må jo egentlig være opskrifterne på vores to funktioner, det her. Og vi skal tage stilling til, hvornår man kan vælge tilbud 1 frem for tilbud 2. Og vi skal tage stilling til, om det kan udføres på under et døgn. Jeg har prøvet at smide dem ind i GeoGebra. Der har jeg funktionen 0x plus 3500. Den ligger her, skærer i 3500, og prisen forbliver den samme hele tiden. Og så har vi en funktion her, der siger, at vi vil have 1.500 kroner per time, og vi har en startpris på 400 kroner for overhovedet at køre ud. Så vi skærer på 400 kroner her allerede ved time 0, og siger, at det koster det allerede, når vi starter. Og så ellers, så stiger vi 1.500 kroner for hver punkt. Det må også sige, for hver 10. time, der stiger vi jo 1.500 kroner, ikke? Og så har jeg så været snedig allerede sat et skæringspunkt den her. Det jeg har gjort for at få en pæn graf, der kan vise mig noget, det er, at jeg har været inde i indstillinger, højreklikket her, og inde i indstillinger. Og så herude i min basis, der har jeg simpelthen startet med at sige, og det kan vi lige prøve at gøre igen her, at min x-akse, der kunne jeg godt se, at det er noget med nogle timer, så der starter jeg med at gætte. Jeg vil ikke se ret meget minus siden, så der starter jeg bare med at sige måske minus 1. Og så, hvor langt vil jeg se frem? Jamen lad mig starte med at se 30 timer frem. Og min nye aktie, der kan jeg godt se, der har vi nogle kroner og øre. Der er noget, der starter allerede ved 3500. Jeg er ikke så interesseret i minuspenge, så bare lige for at få en pæn kant i diagram, så starter jeg ved minus 100 her. Så tror jeg egentlig godt, jeg vil se op til 5.000 kroner. Sådan der. Så prøv lige at se, hvordan det ser ud. Det ser sådan her ud nu. Så kan jeg sådan nu, ud fra det, forme, hvor meget der lidt jeg vil se. Jeg kan zoome ind, eller jeg kan zoome ud. Og så videre. Godt. Der bliver spurgt, hvornår kan du vælge tilbud 1, og hvornår kan du vælge tilbud 2. Og der kan vi jo se her fra vores skæringspunkt her, at hen til der er gået 20,6 timer her, der vil den blå streg her, som er 1.500x plus 2, den vi har her, det er så tilbud 2, der ligger på den blå streg. Der vil den være den billigste. Når vi har krydset 20,6 timer, så er tilbud 2 altså den dyreste, og tilbud 1 vil være den, vi kunne foretrække. Så det vil sige, at hvis arbejdet ikke var længere end den tid, jamen så kan vi jo foretrække tilbud 2. Så står der her, kan arbejdet udføres på under et døgn? Jamen det ved vi da ikke noget om, det kan vi da ikke svare på. Jeg tror, den er fejlformuleret, den opgave her, fordi vi ved ikke, hvad jobbet går ud på. Kan det udføres på under et døgn? Jamen det har vi ikke nogen forudsætninger for at svare på. Vi kan i hvert fald sige, hvis det er det, der tænkes til, at vi i hvert fald under et døgns arbejde, før de her to priser, de skærer hinanden. Der er vi jo på 20,6 timer.
som er lige under 24 timer. Så det kan vi da i hvert fald udlede. Dem, der laver de opgaver her, de kan selvfølgelig også lave fejl, og jeg er ret sikker på, at der er en fejl i den formulering her. Men derfor kan vi jo godt forholde os til spørgsmålet og prøve at svare på det. Så har vi i hvert fald vist, at vi tager stilling til det. Så skriver de her, vis ved hjælp af koordinatsystem og beregning, hvordan du kan løse problemet. Vi har jo kun vist koordinatsystemet indtil videre. Lad os se, om vi kan beregne skæringspunktet på de to, så vi kan vise, at det også er en mulighed. Jeg har skrevet mine 2 funktioner ind her. Og det er så Word-dokumentet herovre, vi kigger på lige nu. Og der er det jo, vi siger, hvis y er lige med et eller andet funktion, og y er lige med en anden funktion, og vi taler om det samme punkt, det vil sige, så skal y også have den samme værdi, jamen så er det lidt det samme som at sige, og nu skal vi lige lave det her ordentligt her, at vi kan tage den ene funktion, der hedder 0x plus 3500, og sige, at den er lige med den anden funktion, som hedder 1.500x plus 400. Og med det samme, så kan jeg lige så godt se, jamen ingenting gange noget, det giver jo ingenting. Så den her 0x, den fjerner vi lige med det samme. Så nu står der 3500 er lige med 1.500x plus 400. Godt, så nu har vi jo noget, der begynder at ligne en ganske almindelig ligning. Så kan jeg begynde at kigge på, hvordan jeg kan løse det jo. Jeg vil godt starte med at isolere alle mine x'er på den ene side. Det vil sige, at jeg vil sørge for, at x'erne står alene tilbage på den ene side af lighedstegnet. Og det vil jeg så gøre ved at fjerne de 400, der står her. Og når jeg gør noget på den ene side af lighedstegnet, så skal jeg gøre det samme herover. Så jeg vil sige, hvis jeg kan få lov til at komme ind her, sådan der. Hov. Så vil jeg sige 3500, og der vil jeg så trække 400 fra. Og så har jeg mit lighedstegn, og der står 1.500x plus 400, og så vil jeg trække de 400 fra herover. Så nu har jeg trykket 400 fra på begge sider af lighedstegn for at fjerne dem herover. Så tilbage står der jo 3500 minus 400. Den kan jeg godt tage i hovedet. Den hedder sådan der. Og herover står der 1.500x tilbage. For de 400, der var derovre, er jo væk nu. Nu vil jeg godt have, at der kun er et x tilbage, og ikke 1.500. Der er 1.500 her, og vi har jo et usynligt gangetegn her imellem. Så det vil sige, at der er 1.500 gange x. Jeg vil godt have, at der bare står x. Altså 1x tilbage. Så for at fjerne noget, der er gangen den, så skal jeg dividere dem ud. Så hvis jeg ganger, eller sludrøl, hvis jeg dividerer de 1.500x med 1.500, så står der kun x tilbage. Så skal jeg bare huske også at dividere med 1.500 på den anden side. Så det vil jeg gøre. Så nu ser det sådan der ud.
Så. Og lad os prøve at undersøge, om ikke de her 3100 divideret, en brøkstreg, det er bare et divisionstegn, så vi siger divideret med 1.500. Om ikke det giver de her 20,7. Det gør det samme. Så det vil sige her, der kommer til at stå 20,7 er lige med x. Opgave nummer 4. Du køber maling i en bøtte med mål som vist på tegningen. Og det er en bøtte, der er 20 cm høj, og den har en diameter på 15 cm. Jeg har noteret mig min data herovre, højde på 20 cm og min diameter på 15. Og så har jeg med det samme også lige sat lidt som en radius her. For den kan jeg godt lige regne med, når vi skal til at finde areal, for lurer mig om ikke vi skal det. Første spørgsmål: hvor mange liter maling eller lim køber du? Jamen, det er jo noget med, at vi siger, at den er fyldt til randen, så vi skal bare vi skal regne volumen af den her bøtte. Og det er jo noget med at finde et areal gange højden. Det har vi gjort tidligere. Og når jeg skal finde et areal af en rund flade, så er det, at jeg bruger den her huskesætning, der hedder pi'er i anden. Så det er pi gange radius i anden. Og derfor har jeg også fundet min radius her. Den skal jeg så gange på min højde, så jeg får volumen nedad også. Det har jeg gjort her, og det har givet mig i kubikcentimeter godt og vel 3.500 kubikcentimeter. I det, at jeg så ved, at der går 1000 kubikcentimeter til en liter, så kan jeg dividere med 1000. Og hvorfor jeg ved, at der går 1000 til, jamen det er fordi, jeg kan huske den her klods, vi har i fysik, som er 10 gange 10 gange 10 cm, altså 10 i højden, 10 i bredden og 10 i dybden. Og 10 gange 10, det er 100, gange yderligere 10, det er 1000. Så den er altså 1000 kubikcentimeter, sådan en liter. Og de spørger jo, hvor mange liter køber du? Jamen så tager jeg det facit, jeg får her, og dividerer det med 1000, og så får jeg jo så 3.500 godt og vel. Det her program er så smart, så her kan jeg egentlig bare nøjes med at skrive liter. Sådan der. Så får jeg at vide, at prisen per liter er 25 kroner uden moms. Hvad koster bøtten med lim uden moms? Jamen, jeg noterer mig her, prisen er 25 kroner per liter uden moms, og det sætter jeg ind her som en literpris. 25 kroner per liter. Og der er ikke så mange dækkedarer i det. Jeg har jo antal liter her, som jeg ganger med min literpris. Det giver mig en sum uden moms på godt og vel 88 kroner. Spørgsmål 3,4. Hvad koster bøtten med lim med moms? Så nu skal jeg lægge momsen til. Der laver jeg det, der hedder en momsfaktor, og det vil sige, at jeg ganger en faktor på for at regne min moms på. Og når jeg skal lægge 25% oveni, så kan jeg så sige, jamen prisen uden moms udgør jo allerede de 100%. Og så skal jeg lægge yderligere 25% oveni. Det er det samme som at sige, at jeg skal gange med 1,25. Hvis jeg nu havde ganget 88,36 med 1, så havde jeg bare fået 88,36. Men nu skal jeg lægge 25% oveni, så jeg ganger med 1,25. Jeg har noteret min momsfaktor her på 1,25, og så har jeg lige valgt at sætte i her
lidt hjælp til at lægge moms til og trække moms fra beløb fra jeres matematikbog, side 20 i matematikbog fra grundforløb. Og den momsfaktor, den regnes selvfølgelig på prisen uden moms. Så vi får en pris med moms, der er bestående af pris uden moms plus momsfaktor. Eller sludrolle ganget med momsfaktoren. Og det vil sige, når den her og momsfaktoren de bliver ganget sammen, så får vi en pris inklusiv moms, der hedder godt og vel 110 kroner. Så kommer vi til opgave 5. I opgave 5, der har vi en trekant her. Og om trekanten får vi at vide, at vinklen A og vinklen B begge er 40 grader. Og vi får at vide, at højden er 9 cm. Og det er jo fra det højeste punkt, og så er det lodret ind på grundlinjen hernede. Når nu begge vinkler hernede er 40 grader, så kan den jo spejles over midten, den trekant her. Og det er en rar viden lige at have med. For i første opgave, i opgave 5 her, der spørger de, hvor lang er siderne A og B. Jamen, så behøver jeg egentlig kun at regne den ene. Så har jeg svaret på dem begge to. Jeg har noteret mine oplysninger her. Vinkel A er 40 grader, vinkel B er 40 grader, og højden den er 9 cm. Og så for at beregne den her side, så tænker jeg, at jeg vil anskue den her trekant som 2 retvinkeltrekanter. Så jeg vil egentlig bare skære ned igennem her, der hvor højdelinjen også går på trekanten. Og så vil jeg sige, så har jeg i stedet for nu en vinkel, der ser sådan her ud, som er 90 grader her. Og den er så stadigvæk de 40 grader her. Og så den her linje, der hedder A, den kan jeg så erstatte med min højde. Og det har jeg så gjort her. Nu har jeg sagt, at A er lige med højden, som er 9 cm. Så nu ved jeg, om den her trekant, store A og store B, og linjen lille A her. Og jeg vil gerne finde lille B. Vi griber naturligvis fat i vores lille cheat sheet her. Jeg siger linjen B. Så nu skal jeg holde tungen lige i munden, fordi at min side er ikke angivet korrekt her. Men de formler her er jo angivet efter den her model. Så jeg skal sammenligne med den her model for at få det rigtige resultat. Vinklen her, der hedder A, den hedder også A herover. Siden her, der hedder A, den hedder heldigvis også A herover. Så det jeg skal kigge efter, det er, at her siger jeg egentlig, at jeg godt vil finde siden B. Men når jeg kommer herover og kigger, så hedder den side altså C. Så jeg skal kigge efter siden C her, med mine oplysninger om store A og lille A. Og der har jeg jo højden af A, divideret med sinus til vinklen af store A. Så den tror jeg vil gå med. Prøv at se, om I kan regne den ud. Jeg har regnet den ud her. Og her har jeg godt nok skrevet højde, men for menneskeforvirring kan vi også skrive A. Så det vil sige, at siden B her, som jeg beregner på her, den er altså 14 cm. Hvis den her den er 14 cm, og det her over det bare er en spejlvending af den, så er A også 14 cm. Så jeg noteret mig her, at A er lige med B, som er lige med 14 cm. Det er mit facit. I opgave 5.2 spørger de, hvor stor er arealet af trekanten? Og jeg har noteret vores oplysninger her. Og så har jeg lige været inde at finde lidt om arealer i trekanter her. Den formel, man måske er mest dus med og har været vant til at bruge, det er den her, der hedder grundlinjen gange højden gange 0,5 eller divideret med 2. Det giver det samme. Men den kræver jo så, at vi kender grundlinjen, og det er faktisk den eneste side, vi ikke kender på trekanten endnu. Så findes der faktisk nogle andre
formler, og dem har vi her, og de står også på side 141 i jeres formelsamling. Der findes der faktisk nogle andre formler, som gør, at vi kan nøjes med at kende 2 sider og så en vinkel. Og der kan vi se, at vi kender jo side A, og vi kender side B. Og der har vi en formel her, der hedder 0,5 gange A gange B gange sinus til C. Så jeg tænkte, den kunne vi jo lige prøve af en gang. Vi siger 0,5 gange A gange B gange sinus til siden C. Og C kender vi jo også, for den har vi implicit fået her, ikke også? Vi har jo de 2 vinkler, og så trækker vi jo bare de 2 vinkler fra 180, og så har vi 100 grader tilbage. Så lad os se, om ikke vi kan få et eller andet resultat ud af det. Der får vi 96,5 kvadratcentimeter på den trekant her. Nu kan vi prøve at se her, hvis vi tager og kører det på efter den formel her, hvor vi godt vil kende grundlinjen først, så skal vi først have regnet grundlinjen. Og til det, der kan vi bruge den her siderne i trekanten og sige, at vi mangler siden C. Og så japper vi ellers bare den her formel igennem her. Og jeg har så sat det hele i en kvadratrod, fordi det er jo ikke C2, jeg vil finde, eller C i anden, jeg vil finde. Det er jo C. Så det er jo kvadratroden af det tal her, jeg vil finde. Så jeg sætter bare hele regnestykket ind i kvadratroden. Og der får jeg, at min grundlinje C skal være 21,45 cm. Så nu har jeg grundlinjen. Så bruger jeg formlen hernede, som står her. Sludderrøvl, som står her. Grundlinje gange højde divideret med 2. Jeg har skrevet den her også. Grundlinje gange højde divideret med 2. Jeg har i grundlinjen, der hedder C, og jeg har højden, og jeg har divideret med 2 eller 0,5 gange med 0,5, det er det samme. Jeg har prøvet at gøre det her, hvor jeg har divideret med 2, og jeg har ganget med 0,5. Det er samme operation. Og der får vi 96,52. Der er et eller andet med afrundingen her, der lige gør, at den bliver 5,1 det ene sted og 5,2 det andet sted. Det skal vi ikke hænge vores hat på. Det er præcis nok det her. Så om man bruger den ene metode, eller man bruger den anden metode, det er et spørgsmål om temperament. Opgave 6, det er en procentopgave. Der står, en kunde har købt for i alt 45.000 kroner, og 13,5% af de 45.000 kroner er gået til materialer. Hvor mange kroner er brugt på materialer alene? Lidt ligesom da vi snakkede om moms. Der sagde jeg, at vi kunne lave en faktor, der hed 100% plus den her momsfaktor. Så har vi jo beløbet plus momsen. Det skal vi så ikke gøre her. Nu skal vi jo sådan set kun have den procentdel, der bliver spurgt efter. Det er jo ikke noget, der skal lægges oveni. Vi skal bare undersøge, hvor stor en procentdel der er. Så med samme udgangspunkt i, at 1 vil svare til 100%, så kan vi jo så sige, jamen så må 0,135 svare til 13%. Så en faktor 0,135, og det er med tesen om, at 1,0 er lige med 100%. Så hvis jeg ganger med den faktor, en faktor det er altid noget, man ganger med. Hvis jeg ganger den faktor på her, det kan vi jo lige prøve, og sige, at jeg vil godt undersøge beløb til materialer. Og det består af et udgangspunkt af 45.000 kroner. Og så vil jeg gange den der faktor på, for jeg får at vide, at det er 13,5% af det, der er gået til materialer. Så jeg siger gange
0,135. Og jeg får, at 6.075 kroner svarer til 13,5% af de 45. Bum. Easy peasy. Opgave 6.2. Har vi her. En anden kunde har fået udført arbejde for 50.000 kroner. Udgifterne til lønningen var 30.000 kroner. Hvor mange af de 50.000 kroner er så gået til løn? Der har vi jo den her formel, der ligger inde under procentregning på side 25 i jeres matematikbog. Og den formel kan vi jo sagtens tage udgangspunkt i. Vi skal jo bare lige passe på ikke at hæfte os meget ved de her begreber her. For det er jo ikke fortjeneste udgifter som sådan. Men vi får at vide, at 30.000 er gået til løn. Så det er jo den del, vi godt vil undersøge. Som vi ganger med 100%. Og vi skal lige have et 0 mere på her. 30.000, sådan der. Og det er ud af en portion penge på 50.000 kroner, vi skal undersøge. Så i stedet for fortjeneste, så er det sådan set bare det, der er gået til løn. Ud af det samlede beløb. Altså vi kan altid sige, at det største beløb, det er som regel det samlede beløb. Så det er det største, der skal stå nederst. Og så det beløb, vi undersøger, det er det, vi har heroppe gange 100. Og så skulle vi gerne få. Vi har lige en faktor 10 forkert. Det er nok, fordi jeg har talt forkert et eller andet sted her. Ja, vi skulle lige sådan der. Bum. Der stod 500.000 i stedet for 50.000. Så får vi, at 60% af det, som de 30.000 udgør, ud af puljen på 50.000. Så er det vores facit. I opgave 7 spørger de, indsæt koordinatsystem i punkterne 3,3 og 9,12. Så jeg har åbnet min GeoGebra her og lavet mit første punkt. A, som er lige med 3,3, og indsætter det punkt og laver et tilsvarende punkt, jeg kalder B, som så skal ligge i 9,12. Sådan der. Det var allerede 7.1. Her står der i 7.2. Forbind de to punkter og beregn hældningen. Godt. Jeg skriver det lige ind i vores opgaveark her. Forbind de to punkter og beregn hældningen. Okay. Så vi går i værktøjer. Vælger linjen i stedet for. Så den bare skærer igennem det hele. Det vil jeg faktisk gøre. Sådan der. Godt. Den tager vi et billede af og sætter med over i vores opgaveark. Sådan der. Så bliver vi bedt om også at beregne hældningen. Og til beregning af hældningen, der har vi en formel her, som jeg har fundet på side, hvad var det? Det kan vi lige se her. På side 113. Det skriver jeg lige ved her.
Side 113 i jeres matematikbog for grundforløb. Jeg starter lige med at skrive her. Første sæt 3,3. Og så har vi vores andet sæt 9,12. Der. Og x-aksen, det er jo vores vandrette, og vi plejer at sige hen ad gaden op til pigen, så det, der kommer først, det er x, og det, der kommer efter, det må så være y. Så hvis jeg påstår, at x1, den så er lige med 3, og y1, den er så også lige med 3. Det var vores første sæt. Og så har jeg andet sæt. Det vil sige x2. Den bliver lige med 9. Og y2 bliver der så lige med 12. Sådan der. Og det man så kan gøre i sin lommeregner, det er, at man kan jo sætte det i parenteser og sige y2 minus y1 i en parentes, og så sige divideret med ny parentes x2 minus x1. Hvis man ikke kan lave brøkstreger. Så der står der y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Og det giver så halvanden. Så det vil sige, at vi har en stigning på 1,5. Havde det nu været et fald, så havde der naturligvis stået minus foran. Vi kan jo lige prøve at taste den ind på lommeregnermetoden her. Der. Hvor jeg så siger, at y2, det er den, der hedder... jeg har også skrevet forkert her. Nej, y2 der, det er den, der hedder 12. Jeg skriver 12 minus y1 3. Sådan der, og så parentes slut. Og så skal jeg dividere dem med ny parentes. x2, det er 9, minus x1, som er 3. Og parentes slut. Sådan der. Så har jeg den her. Det er samme operation. Og den giver også halvanden, når vi regner den her. Godt. Nu har vi beregnet hældningstallet her, og det var jo faktisk det sidste af svaret på det spørgsmål her. Så det kan vi sætte 2 streger under. Jeg markerer med gult, for jeg kan ikke sætte 2 streger under. Men det er i hvert fald vores facit. Der, sådan der. Og så er det her jo også et af vores delsvar. Opgave 7.3, der står der find skæringspunktet på y-aksen. Og når der står find, så behøver vi ikke at beregne. Så find skæringspunktet, der går jeg ind i GeoGebra, og så ser jeg, hvor den skærer. Det fremgår måske ikke helt så tydeligt her, så jeg kan jo vælge at bruge et værktøj herinde. Og så tager jeg den, der hedder skæringsværktøjet her. Og så siger jeg, at jeg vil godt skære imellem y-aksen og så den her funktion, vi har sat ind.
Så sætter den et punkt her, der hedder C. Det er vores skæringspunkt. Og hvis vi går ud her i vores browser, så kan vi se her, at den rammer ved 0, minus halvanden. Så vores skæringspunkt her ved 0, altså 0 på x-aksen, det er jo her. Det er minus halvanden. Så det kan vi skrive her. Skæringspunkt aflæst til 0, minus 1,5. Og så kan man da godt være så grundigt, at man lige sætter et billede ind af det her. Sådan der. Men den sidste opgave her, den beder os om at vise forskriften for den funktion, altså for den linje, der forbinder de to punkter her. Og på side 113 i matematik for grundforløb, der har jeg fundet det her, der lige minder os om, hvad nu lige der er hvad i sådan en funktion. Og vi har tidligere talt om, at når der står fx er lige med, så er det samme som at sige y er lige med. Så jeg tager den dovne vej og siger y er lige med. Der. Og så skal vi starte med at finde et hældningstal. Og hældningstallet, det er det, hvis det er positivt, så er det jo en stigning, og hvis det er negativt, så er det en faldende graf, vi vil få. Og vores den stiger i hvert fald. Og hældningstallet fandt vi jo her. Og den var jo halvanden. Så når vi har hældningstallet fra vores opgave her, så kan vi egentlig sige, jamen så er det bare at sætte den ind. Og den er så ganget med x. Så den hedder halvanden x. Og så er b herhenne, det er jo så tallet for, hvor den skærer på y-aksen. Og den har vi jo lige fundet ud af her, hvor skæringspunkt på y-aksen er ved minus halvanden. Så der skal her stå minus 1,5. Så det er altså vores funktion, der kommer til at hedde det. Y lige med halvanden x minus halvanden. Og det er jo både svar og facit. Sådan der.